Hej og velkommen til Matematik A på online. Jeg hedder Kaja, og jeg er en af lærerne på kurset. Og i den her video vil jeg vise dig lidt rundt i vores undervisningsrum. Allerførst så skal du være klar over, hvilket hold du er tilmeldt, og du har fået nogle mails fra skolen, hvor det fremgår. Og så kan du finde dit holdnummer her og den lærer, du så har. Og herover til højre finder du alle lærernes kontaktoplysninger. Så du kan jo skrive en mail til os, hvis du har lyst. Allerførst så vil jeg lige forklare om Adaptio. Det er et link her. Hvis man klikker her, så kommer man ind i Adaptio, som er vores læringsplatform, hvor hele kurset bliver gennemgået på video og quizzer. Så der kommer til at ligge et forløb her for hvert modul. Indtil videre er det kun de første to moduler, der er færdige, men der kommer til at ligge for alle modulerne. Så hvis vi lige hopper ind i modul 1, kan man se, at hvert modul består af et antal lektioner. Og hvis vi nu går ind i den første lektion her, så kan man se, at der er nogle videoer. Man klikker sig rundt herinde, og så kommer der også nogle quizzer. Og de her quizzer, dem skal du altså sørge for at bestå. De er en del af din aflevering. Og i quizzerne er der både en træningsmulighed, hvor du kan lige afprøve quizzerne, uden at aflevere dem. Og så når du skal aflevere dem, så skal du starte quizzen. Ja. Så lad os lige kigge her på forsiden. Er der også sektioner? Og det heroppe i sektionerne, eller modulerne, finder du faktisk heroppe. Det er sådan, at kurset er opbygget af, jeg tror, vi ender med at have en 8-9 moduler. Og de er ikke alle sammen færdige, så det er kun de første 4-5 stykker, der er her lige nu. De andre, de kommer efterhånden. Modul 0 er et teknisk modul, hvor du skal stifte bekendtskab med vores CAS-program. Det er altså det matematikværktøj, som vi bruger. Og det skal du sørge for at få anskaffet dig og prøve at bruge herinde i modul 0. Hvis du har gået på matematik B hos os også, så kender du det allerede. Så har du mødt det i hvert fald. Det første rigtige faglige modul er modul 1. Og hvis jeg lige hopper ind i det, så består det af en beskrivelse af modulet. Alle modulerne er opbygget sådan nogenlunde på samme måde, så der vil være først en beskrivelse af modulet. Og i det her modul er der også noget hjælp til, hvis du har brug for at repetere matematik B. Måske er det længe siden, du har haft matematik B, eller du har nogle behov for at repetere noget, så prøv at gå ind i det her link og få lidt hjælp der. Så er der lidt om Adaptio. Og hvis man scroller lidt længere ned, så kan man se, at afleveringerne de er her. Det er sådan, at i hvert modul vil der være 2-3 afleveringer. I modul 1 er der altså kun 2, og aflevering A i hvert modul er quizzerne. Og det er quizzerne herovre fra Adaptio. Hvis du klikker dig længere ind her i aflevering 1A, så vil der på et tidspunkt komme et direkte link til det forløb i Adaptio, hvor du skal se videoer og lave quizzer. Sørg for lige at have klikket på det her link først, fordi ellers er det ikke sikkert, at de direkte links virker. Men i hvert fald, der er quizzerne, så er det en god idé at starte med at simpelthen lave det i hvert modul. Så det er i hvert fald det, der er tanken, at man bliver fortrolig med de faglige emner ved at se videoerne og lave quizzerne. Og så er der nogle skriftlige opgaver, som man så laver bagefter. Sådan mere traditionelle skriftlige opgaver, som du skal aflevere herinde i mit KVUC. Der kan så også være en tredje opgave i nogle af modulerne. Vil der være måske en mundtlig aflevering, at du skal lave en lille video, eller det kan også være andre ting. Ja. Så lad os lige gå tilbage til forsiden. Hvis vi går lidt ned, så er der en online hjælp her, og det er et forum. Rigtig god idé at bruge det. Her kan du stille spørgsmål, og du kan også besvare spørgsmål fra dine medkursister, så det vil være rigtig godt, hvis vi kunne få et aktivt forum i gang, hvor I kan hjælpe hinanden. Og lærerne skal selvfølgelig også nok være med i forummet og svare på spørgsmålene. Der er også mulighed for studieværksteder. Det vil sige, hvis du har mulighed for at komme ind på skolen, enten i Vognmagergade 8 eller i Sankt Petri Passagen,
så vil du finde studieværksteder herinde, og her kan du se et skema for, hvornår der er en matematiklærer til stede, der kan hjælpe dig med dine opgaver eller dine spørgsmål. Så er der noget om eksamen her, hvis du klikker ind. Materialer kan du også klikke ind. Materialerne er ud over Adaptive, så er der nogle noter, som vi linker til her. Og alle de noter, de bliver på et tidspunkt i løbet af kurset samlet til en bog. Og når den udkommer, så vil I få lejlighed til, eller så vil I få mulighed for at få adgang til den elektronisk. Noget om HF Online. Og så, hvis man scroller helt ned, så kommer man ned her i det sorte område, hvor der er nogle praktiske oplysninger. Det kan være, at du får brug for lidt IT-support til adgangen, eller installere matematikprogrammet, eller hvad det kan være. De kan hjælpe dig med det. Der er lidt om eksamenerne og prøverne. Og så er der noget om velkommen til HF Online. Det kan også være en god idé. Kom godt i gang. Her kan du få hjælp til mit KVUC, som er den her platform. Du kan få hjælp til, hvordan du kan finde din afleveringsplan inde i studieaktivitet og skema, eller hvordan du afleverer en opgave rent teknisk, eller ser din feedback og laver en skærmoptagelse, det vil sige laver en lille video. Så det kan du få hjælp til herinde. Så gå ind og kig, hvis der er noget, du savner. Det er der, man kan få meget hjælp herinde. Og heroppe er knappen til studieaktivitet og skema, altså hvor du kan finde din individuelle afleveringsplan. For I har jo ikke den samme afleveringsplan alle sammen. I har individuelle afleveringstidspunkter, så man skal gå ind og se sin egen og holde øje med, at man får afleveret sine opgaver i rette tid. Ja, jeg tror, at det var det. Nej, jeg mangler lige, der er også noget med en formelsamling her. Den vil jeg gerne opfordre til, at I printer ud og bruger aktivt og lærer at kende. Fordi formelsamlingen, det er noget, du må have med til eksamen. Både til eksamen med og uden hjælpemidler. Så det er godt at blive fortrolig med, hvad der står i formelsamlingen, og bruge den som et hjælpeværktøj lige fra starten. Ja, men så vil jeg bare ønske dig held og lykke og god fornøjelse med kurset. Og tøv endelig ikke med at kontakte din lærer, hvis du løber ind i nogle problemer. Vi er der for det samme.